Kaiser, jeg er i Honolulu i Hawaii lige nu, og i dag der skal jeg noget, som umiddelbart måske er super dumt. Jeg ved ikke, om jeg allerede lidt har fortrudt, at jeg gerne ville, men jeg skal lave en meget hård, super farlig og ulovlig hike. Det skal nok blive spændende. Den hedder Stairways to Heaven, og det allerførste stykke, man skal igennem, der skulle altså være sådan vagter og politi og sådan noget, og hvis man bliver opdaget, så får man en bøde på $1,000, altså knap 7.000 kroner. Så det håber jeg virkelig, virkelig ikke, vi gør. Jeg må ærligt indrømme, at jeg er faktisk lidt nervøs og meget spændt på, om vi faktisk lykkes med det. Men det er også meget godt en gang imellem at gøre noget, som er en meget stor udfordring, hvilket jeg er sikker på, at jeg bliver. Jeg har lavet en utrolig hård hike før i Panama, hvor jeg lovede mig selv, at jeg ville gøre noget bare halvt så hårdt det næste år. Og nu er det altså over et år siden, så det må være på tide at udfordre mig selv igen. Men den hike, jeg lavede dengang, det var altså bare fysisk hårdt. Det var ikke sådan hiking skills-mæssigt mega svært, hvilket jeg er ret sikker på, at det her bliver. Og nummer et ting, jeg ligesom kan læse mig frem til, der er meget, meget vigtigt, hvis man laver den her hike, er at have rigtig gode vandresko på, og bestemt ikke bare normale sneakers eller sådan sportssko. Og jeg har simpelthen sko på uden det mindste sådan, hvad hedder det, grip i jorden. Så ja, det skal nok blive godt. Men nu vil jeg tage hen og mødes med de andre, som jeg skal afsted på den her hike med. Nå, vi har taget en Uber hen til det sted, hvor det er, man skal starte hen, den ulovlige vej, og vi er alle sammen meget nervøse, og altså sådan, der kan være vagter over det hele, altså sådan, jeg er faktisk seriøst nervøs. Are we ready? Ready to go. Ja. Yeah. Oh fuck. Og det er også blevet regnvejr, hvilket ikke er super godt at gøre den her hike i regnvejr, så ja. Jeg håber på det bedste. Is it there? No? And we have to go like this way or that way? Okay. Who wanna go first? Get scared of everything now. Okay, it's just straight ahead from me. Wait. Okay, no. So, like, guys. I think everybody knows here, like, yeah. About that. Of course. He's gone. Going. I'm timing. He's coming, come on. I'm going more. Oh my god, he's staying there. Oh my god. Of course he is. Nå, vi har et lille problem. Der var en mand, der holdt øje med os, der hvor det var, at man skulle starte turen. Og han blev ved med at køre efter os, og sådan var meget suspicious. Og han spurgte, om han skulle ringe efter politiet, og så vi er lidt bange for at gøre det. What do we do now? Are we gonna wait? Or? Yeah, we just have to wait. He knew for sure what we wanted to 100%, do. Yeah. Like 100%. I mean, like, it's obvious, like, look at us, like... If the police is coming out... Yeah, no, we haven't done anything wrong yet. Is he there now? I don't know if that's the best route. Yeah. Should we just like go and run? No, but I'm so fucking scared. I think there's a car. You can do person by person. One go. I can stay here and if some. What happened? He's on his way. Okay. And I'm so fucking scared. Der kom en bil, da vi var lige ved at gå ned, så vi sad bare og gemte os lige lang tid. Mit hjerte banker så hurtigt, og vi bare spurtede igennem vand. Der har været vand herop til knæet. Yeah. Ja, så bange. Okay, we just keep going. Okay. Oh yeah. Very dangerous, holy shit. Oh my god. Be careful, be careful. Oh no. Oh my god. Hi. There or there? It looked like we had to go down, right? Yeah, but like over there, yeah. It's up there. Okay, look at it. There is the stairs. Vi har endelig fundet trapperne. Jeg mener, at vi har seriøst gået rundt i den der regnskovsmudderpøl med klipper, og jeg ved ikke hvad, i over 2 timer.
det er ikke et sted, man skal gå uden sele. Ja, der er en grund til, at man ikke må gå her. Det var helt sindssygt. Vi sådan gled ned af mudder og sådan noget. Men det er så dejligt, at vi endelig har fundet trapperne nu. Og ja, det er jo så egentlig nu den hårde del, skulle begynde. Så det skal nok blive spændende. Vi er alle sammen altså fuldstændig mudder. Jeg har glædet noget af det der mudder på numsen og sådan noget. Så. Og så kan man se, det var den der motorvej, vi gik under. Så startede vi sådan helt derovre. Og der er så stadig ret mange skyer, men jeg håber, at det bliver okay udsigt. Jeg ved ikke, om man kan fornemme det, men de der trapper, de er seriøst stejle. Damn, this is crazy. Holy shit. Holy shit. Holy shit. Fordi det er så skyet, så kan man slet ikke se det, men der er sindssygt langt ned her. Altså, så er vi sindssygt langt ned. Det er så højt. Okay. Det er væk der. Let's go. Okay, good. Yeah! Oh shit. Woo! Vi er endelig kommet op til toppen. We made it. Yeah, finally. So exhausted. It was so hard and dangerous. Would you recommend people to do this hike? 100%. Like on your own risk. Under your risk, for sure. This should be like such a nice view, but you see nothing. No. Og det regner så meget. I really think the road down is gonna be so slippery. Is there anything else more to see here? Yeah, what you can show the second house, like 500 meters upstairs. No, there is not another house. I really don't hope so. And what did you say was a radio tower? A radio house? Send some signals like to the Navy. Det er sådan en eller anden militær ting, hvor de har brugt det til et eller andet signal, halløj. Så bliver det bare spændende, når vi skal ned igen. Jeg tror ikke, det bliver nemt. It's so wet. I'm like a combination of rain and sweat. Yeah. What? Why is this going up again? For real? Yeah! Oh no. Oh no! Hey, what the fuck? No fucking way. I mean, it can't be that much further, right? Yeah, I think. Oh! This one looks like the house. No! No, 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 no. Oh, hold. No. I was so sure that was the top. But do you think what I'm gonna see? I think I see the house. Is that all the way up there? I'm not sure, but that looks like something. I mean, compared to how long we already walked, it's not far. Yeah. This is so small, it's scary. Yeah. Look at this. Shit. This wall, it's a wall. Woo. Let's go. Holy shit. Vi fandt ud af, at det ikke var toppen, og der var endda endnu længere. Jeg tror, vi har gået sådan noget et kvarter mere nu. Vi er så smadret. Og det er så stejlt. På en eller anden måde glad for, at man ikke kan se, hvor langt der rent faktisk er ned. I am so tired. Yeah, same. Got it. Yeah! Yeah! Made it. Oh, my leg. Nu kom vi endelig op til den rigtige top, som er den, hvor der er sådan et radio-ting på taget. Hvilket der ikke var for den bygning, vi var før. Så der var lige en masse ekstra trapper, men det er så rart, vi nåede til toppen nu. Det her er toppen, tror jeg. Det er ret random, men der er bare sådan et hus, man kan sådan gå ind i, hvor der er helt læ indenfor. I'm still muddy all over my face. Let's go. For real. Yeah. Okay. Let's go down. Okay. And take care. Yeah. You guys mean I can hear it? I mean, I stayed one.
Vi er endelig kommet hele vejen ned nu, og det var noget af en mudret tur ned. How many hours did it take to go down, actually? I think more than 3 hours. Og det var så mudret mange steder, at man blev nødt til sådan sætte sig ned og bare glide i det der mudder. Så vi er også blevet dejligt mudret. Nu har vi lige lavet pizza her ved en lille flod for lige at vaske os lidt. We hope we can get an Uber. Fordi jeg tror ikke, vi får lov at komme ind i en Uber, når vi er så beskidte her. Åh, ja. Oh, wow. And mine is like as muddy as well. Look. How deep is it getting at? Either way, you have to go here. You need to go in the water. You can't go that way. Oh, now it's deep. It's like at my knees. It's... Nå, så vi fandt ud af, at vi var faktisk overhovedet ikke færdige. Der var cirka en times gåtur tilbage, så det er ved at blive mørkt nu, men det er heldigvis ikke sådan en stejl eller noget her, så det går nok. Der er til gengæld rigtig meget vand, inklusiv her. Oh, you need to see the frog. Oh, now one of them disappeared. Yeah, it went to it is a frog. No, no, there's frogs in... Yeah. Bigger frog, but I don't know the name, so I said, we're finally done, and yeah. We're gonna have fun in the kids. Vi er endelig kommet tilbage nu, og klokken den er lidt over 8, så det var en dejlig lang dag, og jeg tror, vi startede med at gå sådan klokken 12:30, og jeg vil sige, at vi startede helt klart med det sværeste. Vi tog lidt en meget forkert vej i skoven, da vi skulle finde de der trapper, og det er ikke noget, jeg vil anbefale nogen overhovedet at gå. Og generelt så er der virkelig en grund til, at den her hike er ulovlig. Det er ikke noget, jeg vil anbefale nogen at gøre. Det er super dumt og farligt, så lad være med det. Men det var en rigtig god udfordring, og vi kom hjem i sikkerhed. Nu vil vi bestille en Uber, og så håber vi, at vi kan få lov at komme med. Vi fik vasket mudderet af, men vores tøj er så bare ret vådt. Jeg håber, det går.